en lille video, og, altså en meget lille video, omkring, hvis I kan huske, EM-finalen den 11. juli 2021 sidste år. Grunden til, at jeg husker den 11. juli, det er fordi, det der er fødselsdag. Sjov. Okay, kan I huske, at Rashford, Sancho og Saka, hvad fanden han hedder, fra Arsenal, de er jo mørke i huden, de spiller for England jo. Sådan er det jo, ikke? Altså det sådan er, i Frankrig, der har de også mange, der er mørke i huden og så videre. Sådan ser verden ud nu til dags. Og der var gigaracisme, da de brændte, de tre gutter. De brændte jo alle sammen tre gutter, ikke? Rashford og Sancho blev skiftet ind, ikke? Og der var fuld racisme på drengen. Og nu er der så, en 19-årig mand, ja, lad os kalde ham dreng, ikke? En 19-årig dreng har fået 6 ugers fængsel for racisme, ikke? Racially abusing Rashford. Så der er en, der har fået en straf for det. Det er selvfølgelig bedre end ingenting. Det er selvfølgelig bedre end ingenting, men er det nok? Men det er i hvert fald lækkert nok. Spørgsmålet er, om han så skal afzone det eller ej. Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvordan reglerne foregår i England, men det er da lækkert. Jeg kan godt forstå, at man er fan, og det er lort, der har været, ikke? Vi svinede jo også, Nikolaj Jørgensen, da han brændte for 4 år siden Danmark mod Kroatien i 8-delsfinalen, ikke? I 8-delsfinalen til VM, der svinede vi ham også, men det var ikke racistisk. Hvad var det, jeg sagde med Nikolaj Jørgensen? Jeg var sådan et klip, hvor jeg streamede på Twitter, der var sådan et klip, hvor jeg sagde, at hans modelkæreste ville forlade ham i nat, eller et eller andet lort, der ved, ikke? Man kan godt være ramt af sine følelsesvold, der ved, ikke? Men altså, racisme, for grund af hans hudfarve, det er jo fuldstændig vanvittigt, ikke? Så det er da meget lækkert, at der bliver slået ned på det. Så kan man spørge, men er det nok, du ved, ikke? Og der var nok nogle flere gutter, der havde fyret noget racistisk af, end en enkelt mand, ikke? Fordi at 2022, ikke? Så må man altså lige stoppe med racisme, ikke? Det, altså, hvis man kan, ikke? Altså, det hører ingen steder hjemme med. Så lækker nok, at han lige får 6 måneders fængsel for det. Det er ikke 6 måneder, 6 ugers fængsel for det, ikke? 6 weeks. Så det er da meget lækkert, ikke? Det var jo et stort traume for England. Tænk, hvis de har vundet England, endelig har vundet en titel siden 1966, hvor de vandt VM, og de har ikke vundet siden, og altså, de har ikke vundet noget siden England, og det er jo altså, det er jo fodboldens moderland. Fodbold kommer jo fra England, ikke? De har den liga med flest penge i, Premier League, og det er også den stærkeste liga, PT, ikke? Sidste år, der havde vi jo 2 engelske hold i finalen, City mod Chelsea i Champions League-finalen, og det kan det nemt blive igen i år, det kan nemt blive City Liverpool, eller et eller andet, Chelsea kan også komme i finalen igen, ikke? Så ja, det er selvfølgelig stor traume for de engelske fans. Det må også være hårdt at være engelsk fan, og så de får op gang på gang. Nu er de så i finalen. Jeg tror, det var første gang, de kom i en finale, enten EM eller VM, siden 1966. Så det var da lækkert for England, trods af, at de kom, at det så var på bekostning af Danmark. Det var jo selvfølgelig rigtig ærgerligt, ikke? Det var, fuck, det var ærgerligt, ikke? Men ja, racisme, bror mand, det går ikke. Det kan man ikke have, vel? Altså, racisme i 2021, 2022, hvad fuck over det er. Det kan man ikke have, vel? Så lækker nok, at der er i hvert fald en, der er blevet straffet for det. Lad os se, om vi kan få nogle flere, ikke? Lille hyggevideo. Jeg skal lave nogle flere quiz, så jeg kan finde nogle. Jeg har lige søgt lidt på det. Det er lidt svært at finde nogle ordentlige nogen. Så er der sådan nogle, hvor man selv skal skrive svar ind og sådan noget. Det er lidt kort, så er der sådan nogen, som er helt vanvittige. Så jeg prøver at finde nogen, som giver lidt mere mening, ikke? Racisme, det får man fucking lort, ikke? Det skal man lige lade være med, ikke? Hey, kom på sin land. Kan du se en hoppehest der i baggrunden der, ikke? Fandme lækker. Kan du se den der? Kan du se den? Fandme lækker, ikke? Okay, vi ses, ikke? 2 dage tilbage, så kender vi grupperne til VM, man. Holy shit, hvor bliver det sindssygt. Hey.